Jeg forsejler den rundkreds. Ritualet er nu startet. Ja. Jeg velsigner dette brød og før ærtetud. Og så tager jeg munden. Og så hælder jeg mjød i. Og så drikker. Og så siger jeg for Odin. Og så Okay, for Odin. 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 Jeg skal have venner. Odin. Odin. For Odin. Odin, nu kan jeg tage. Odin. for Odin. Og til jætterne. Fylder det nu igen. For Freja. Odin. For Freja. For Freja. Hold kæft, hvor du. For Freja. For Freja. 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 Nu må vi selv det. Freja. Og til jætterne. Vi kan altid komme på købet. For Heimdall. For Loke. For Heimdall. For Heimdall. Du må selv vælge. For Thor. I må også velsigne jeres Thor. vedkending, eller... For Frej. For Kryblik. For Thor. Til jætterne. Vi offrer nu disse æg til Odin. Ritualet er tak. Nu må I feste og drikke, og så går vi ud og har det skide sjovt, og så kører vi tilbage til